Jeg er Esben. Jeg sidder, jeg venter på mig nu. Okay. Ved du, ja, jeg er på vej. Jeg skynder mig. Sådan! Gik det godt? Det gik rigtig godt. Tillykke, min skat. Tak. Værsgo. Tak, søs. Og så var der en hue til dig. Værsgo. Vi er samlet her i dag for at forevige to unge mennesker i det hellige ægteskab. Godmorgen, skat. Godmorgen. Har du så godt? Ja. Det var godt.